Hej og velkommen til vores Philips Speech Live. Sådan gør du video. Speech Live er en cloud-baseret dikteringsløsning fra tale til tekst. Den har en unik stemmegenkendelse på dansk og på mere end 20 andre sprog. Den består af en stemmeoptager-app til din smartphone, en webbrowser-adgang til dine lydfiler og diverse andre funktioner, der gør dit liv lettere. Med Speech Live er det hurtigere for dig at færdiggøre et dokument. Det eneste du skal gøre er at registrere dig på Speech Live hjemmesiden eller direkte i Philips Voice Recorder-appen, og du er klar til at komme i gang. Speech Live tilbyder dig en 30-dages prøveperiode, helt gratis og uden forpligtelser. Nu kan du gå ind på speechlive.com og klikke på Try for Free-knappen. Du udfylder blot den korte formular, og med det samme modtager du en invitation på e-mail i din indbakke. Du kan også starte din prøve direkte på Philips Voice Recorder-appen fra din smartphone, som er tilgængelig på iPhone og Android. Nu er det tid til at downloade Philips Voice Recorder-appen til din smartphone. For at gøre dette, skal du finde den i App Store eller Google Play Store og downloade Philips Voice Recorder. Når appen er installeret, åbner du den. Når du åbner appen første gang, kan du vælge mellem at registrere dig eller logge på. Hvis du allerede har registreret dig via hjemmesiden, vælger du blot Registered Account og logger ind med din e-mailadresse og dit valgte password. Hvis du endnu ikke har registreret dig på vores hjemmeside via PC, kan du oprette en prøvekonto direkte i appen. Nu kan du optage din første diktering og drage fordel af stemmegenkendelsesfunktionen. Tryk på mikrofonsymbolet og begynd at tale. Når du er færdig, så klik endnu en gang på mikrofonsymbolet for at stoppe optagelsen. Tryk herefter på Forward, og en menu vil poppe op. Ved at vælge Speech Live vil din lydfil automatisk blive gemt i din cloud-lagring. Ved at vælge Speech Recognition vil dine lydfiler automatisk blive genkendt, og kort efter modtager du teksten i din app på din speechlive.com og som et Word-dokument, der er vedhæftet en e-mail. Når du har den endelige tekst foran dig, har du mulighed for at kopiere den ind i en e-mail, et dokument, et CRM-tekstfelt eller en hvilken som helst anden applikation, som tillader, at man kan indsætte tekst. God fornøjelse med Speech Live.